Godmorgen venner, hjertelig velkommen til den her vlog. Lige nu der er klokken lidt over 9. Jeg skal lige om lidt til møde inde hos Plan. Og det glæder jeg mig helt vildt meget til. Jeg glæder mig altid til at mødes med kvinderne inde på Plan. Jeg slukker lige for et for herovre, for jeg kan simpelthen ikke lige koncentrere mig, når jeg snakker. Men jeg er lige ved at lave kaffe, som jeg skal have med, fordi jeg tror, der er rigtig, rigtig meget morgentrafik. Så jeg må hellere afsted, selvom klokken ikke er særlig mange. Jeg skal først være der klokken 10. Men vi skal snakke om en masse spændende ting. Men elkedlen er i gang herovre, og jeg har faktisk købt de her, som jeg synes er sygt smart. Nu er der lige sådan nogle julesure, jeg må have købt. Men de her to-go-kopper i Søsterne Grene, som er sådan nogle, ja, man kan have med, når man drikker så meget kaffe som mig, og ikke har tid til at lave det om morgenen. Er det mega smart? Så har jeg parkeret, og det er simpelthen altid et helvede at parkere herinde i byen, så jeg har bare sådan besluttet mig for, at jeg magter ikke engang at gå rundt og lede, så jeg tager bare det her fucking dyre p-hus. Nå, men det er sådan første gang i dag, jeg faktisk har kørt, mens der har sneet. Og det er lidt nøjeren på en eller anden måde, sådan man kan sådan godt mærke, at det er lidt sådan glat eller sådan der. Nu skal vi op til møde og se, hvad der sker. Jeg er ikke helt sikker faktisk. Men det skal nok blive pisse sjovt, fordi at det er det altid, og jeg glæder mig bare så meget til ligesom at se kvinderne og sådan noget. De er så fucking søde, og vi skal snakke om noget mega spændende, og det ved jeg godt, jeg altid siger. Men det er fordi, at det er sådan, jeg kan ikke rigtig sige det nu, men jeg lover jer, at det bliver pisse fedt. Altså sådan der, det skal nok blive en ting, I bliver glade for i hvert fald. Eller sådan, det ved jeg ikke, fordi det er ret... Okay, jeg kan ikke sige mere, nej, okay. Men jeg er også 10 minutter forsinket, fordi jeg sidder i trafikprop. Så jeg skal faktisk lige skynde mig lidt. Og jeg har nakket det her inde ved Plan, det skal jeg have med hjem. Kan det være bag i det? Kan det sgu ikke, det skal nok herom. Tror du, det er mig at gå ind i den anden side, det tror jeg. Jeg har ingen idé. Jeg prøver lige her. Ja, det er bare lidt større end, hvad vi tror. Kan den her godt åbnes mere? Jeg er sygt øm over det. Så. Sådan. Og kan det knække, tror du? Ja. Tror du? Det er fint, det der. Tror du? Nej. Sådan. Så skal vi have sele på. Hej. Jeg er kommet hjem fra møde, og jeg har lige spist noget rugbrød. Ja. Men i hvert fald, så kommer Mille klokken... Jeg ved ikke, hvornår hun er fri, klokken 4. Fuck, mand. Hun er så vild, at hun bare lige kan klare at gå i gymnasiet. Det synes jeg fandme er sejt. Men udover det, så skal jeg lige have uploadet en video og redigeret en vlog. Og så håber jeg lidt, at mig og Mille, vi kan filme. Jeg har faktisk spurgt hende, om vi aldrig filmet en video sammen, så det kunne være chilleren nok lige at gøre. Godt være, vi lige skal. Så det bliver mega hyggeligt. Jeg glæder mig sygt meget til, hun kommer. Jeg savner hende helt vildt. Mangler bare lige Frederik. Det er lidt træls, men vi overlever. Han må komme en anden gang, den søde. Så det her er lige pt. Mit workplace. Tor bliver forhåbentlig færdig soon. Jeg sidder bare lige hernede i sofaen. Jeg er all alone anyway. Mats, han har første dag på sådan nyt arbejde i dag, som er midlertidigt. Fordi han har fået et andet arbejde, men som han åbenbart ikke kunne starte på endnu. Og jeg ved ikke helt, var der lige en, der kørte ind i min bil. Fuck, hvor kogeren, det er din, det virkelig. Nå, det tror jeg ikke. Jeg kigger lige. Nå, men anyway, så sidder jeg lige og skal til at redigere en vlog, som faktisk ligger på det her kamera. Men Emilie, hun kommer soon. Hun har lige fået fri fra skolen. Tror jeg. Hun er fri klokken 4, det er fandme hardcore. Jeg har lige snakket lidt og sådan noget. Det her, det er fra min julekalender. Jeg mangler virkelig Cecilie. Jeg er sådan virkelig, jeg er ikke struktureret, det er ikke. Men det er heller ikke fordi, jeg sådan der tager på. Og det er heller ikke fordi, jeg spiser så usundt. Altså sådan der, jeg kunne spise meget mere usundt. Men det er sådan, jeg kan spise kedeligt mad og rugbrød til middagsmad og sådan noget. Mega kedeligt noget. Men nu skal jeg i hvert fald lige redigere den her vlog. Og så skal jeg videre i mit liv. Jeg synes er, at jeg har snakket med Emilie 2 gange i telefonen, og hun kan ikke finde det. Jeg tror, hun er her lige om lidt dog. Det er jo bare lidt svært at finde, det siger folk. Det er lidt irriterende. Nå, men hun er her lige om lidt. Og så en update, hyggelige ting er, at Brohave, han kommer senere og spiser med. Så jeg laver lige noget lækker mamme til dem begge to, så der er YouTube med dig. Fuck, hvor hyggeligt. Glæder. I got it. Så bare kriser lige i køkkenet. Ja,
Jeg laver din mam. Til musen. Rasmus, prøv at høre lige ude på vejen af din internet. Status. Numse. Vi sang med Frederik på FaceTime nu, hvor han ikke kan være her. Vi mangler faktisk også Mathi. Ja. Yeah. Tænk, jeg aldrig har mødt ham. Ja, det er fucked up. Jo, jeg har. Nå, jeg er lige hurtigt. Det ja. Så var man lige der. Det er hurtigt. Ja, lige hurtigt, så var det. Jeg var ret fuld. Var du det? Ja, du kunne huske det. Det var du i hvert fald ikke, så. Nej. Jeg kan ikke huske, at du var fuld. Jo. Det er også langt i siden. Lige på en eller anden måde, faktisk. Lige hurtigt. Ej. Ikke fordi det er noget, jeg er. Ja, nej. Altså, går han rundt ude på vejen? Hvad? Ja, han gør, så. Ja, han gør. Så er der mad. Mig, der forsøger veninden. Er det godt? Eller pigen. Hun er bare sådan der. Jeg spørger, smager det godt? Altså, er det okay? Ej, jeg er glad. Men jeg er faktisk glad for, at du siger det sådan der, fordi at man er altid sådan, ja, det smager sygt godt. Jeg ved godt, det ikke smager særlig godt. Jeg smager bedre. Ja, ja, nå. No. Hvad med dig? Smager det med noget, faktisk. Jeg får et Instagram og prøver at uploade min video på Instagram. Nå, og det har han gjort de sidste 40 minutter. Det er fordi, du har virkelig landet dit internet. Det ja, det har jeg da også sagt. Og nu har jeg brugt så lang tid på det, så nu gider jeg ikke give op. Det er Rasmus Brohave. Altså, det her, det er bare muttet. Alle YouTuberne elsker hinanden. Ja. It's just a prank. Nå, og vi skal til at filme. Puh. Det er en grøn frisk. Det er min frisk, han har nappet. Nej, jeg fik det med dig. Så det er min. Nå, Mathi er på vej hjem. Altså, vi venter lige på, at han kommer, men jeg vil bare lige sige et sekund. Ej, kan vi ikke bare filme nu? Nej. Hvorfor ikke? Gud ting, men vi skal til Mathi. Fucking dårlig kælder. Nå, Mille, hun er lige på toilettet, så vi venter, og så kører vi hende hjem. Au, Mathi, for satan. Det er sgu ikke en måde, det er bare en måde. Nå, vi har lige filmet, hvad er det sjoveste video. Jeg har redigeret videoen i dag, hvor du var sådan der. Hvor at det var et eller andet, at noget skulle op i, og så var det, hvor vi fulgte køen. Hvad? Hvor vi fyldte køleskabet. Hvor der var et eller andet med noget, der skulle op i noget, så var du sådan, ja, mig der vil op i dig. Når kommer næste blog af? I morgen tager jeg ind og uploader ind hos Mac, fordi jeg kan ikke. Hej venner. Jeg har glemt at afslutte bloggen, men jeg er hjemme ved Mille igen for at uploade video, så tusind tak, fordi I har set med. Det er jeg glad for, og så er der gerne tilbage at sige, at vi selvfølgelig ses snart igen, og jeg håber, at I synes, det var hyggeligt. Ha' det godt. Hej. Panik.